Scoresbysundfjorden, torsdag den 20. februar, nutid. I Danmark tror man, at is er noget, der er fladt som vand. Man kender kun de blanke, hårde flader, der under de efterhånden sjældne, kolde vintre dækker søerne en kort periode. Noget børn kan løbe på skøjter på, indtil forårsvarmen får det til at brydes og smelte. De fleste danskere har aldrig set den grønlandske indlandsis, der rejser sig som en mur mod himlen, vokser i stilhed, skaber dale og knuser bjerge under sin vægt. Det forstår man først, når man ser den i sin fulde storhed. David og Mellemravner befandt sig 3.000 meter over fjordisen. Verdens længste fjord, Scoresbysundfjorden, lå udstrakt som en frossen arterie under dem. De var lettet fra Island efter morgenmaden. Starten fra formarken havde givet dem et par voldsomme stød på vej op. Hårde, brutale bump, der vækkede tømmermændene efter aftens festmåltid til live. Indtagelsen af fårekød, brændevin og gamle historier var sjældent uden omkostninger. De var fløjet lavt ud gennem den islandske fjord. Først mod vest, væk fra radarerne og blikke, de ikke kunne kontrollere. Da Mellemravner mente, at de var fri af de civile radarer, trak han flyet op, og Grønland kom til syne. At sige, de førte en samtale under de 3 timer og næsten 700 kilometer lange flyvetur ville være en overdrivelse. Det var ikke af uvilje, men aftens udskejelser havde lagt sig tungt i baghovederne på dem begge. Og Mellemravner havde opbrugt sin kvote af ord for den næste måned. Det blev højst til et par grønt og indstavelsesord, mens landskabet gled forbi. Mellemravner talte islandsk til David. Et sprog, han ikke selv talte, men forstod. Timerne sammen med islandske piloter i Siriuspatruljen havde givet ham et grundlæggende kendskab til islandsk. De nordiske sprogs moder. Et sprog, der ikke havde ændret sig nævneværdigt siden bosætterne ankom i 800-tallet. Denne morgen var det dog ikke svært at forstå Mellemravner. De få ord, han sagde, var korte og præcise. Og da han kun talte cirka hver halve time, var der god tid til at tænke over dem. På islandsk kan en sætning sagtens bestå af et ord. Han sagde op, da de slap fri af de islandske radarer og hævede flyet til marchhøjde. Grænland, da de første konturer af verdens største ø tegnede sig i horisonten. Og Fjordur, da Scoresbysundsfjorden kom til syne. Danmarksstrædet gled væk under dem. Foran dem rejste Blossevillekysten sig. En kyst uden havne eller steder at søge ly. Kun klipper og is strakt ud som en sort mur mod vest. Stormens kyst, hvor skibe i århundreder var blevet flået fra hinanden som legetøj. Fra Ittoqqortoormiit i nord til Ammassalik i syd. Små 850 kilometer af verdens mest uvejsomme kyst strøg under dem. Ved mundingen til Scoresbysundsfjorden holdt de sig på sydsiden og på afstand af bygden Ittoqqortoormiit, som lå på nordsiden. Der var ikke mange lyde, der forstyrrede her. Og var vinden rigtig, ville man kunne høre flyet. I første omgang ville beboerne måske ikke bemærke dem, men slædehundene ville starte en hylemik. Det var bedre at være på den sikre side. Da de var kommet godt ind i fjorden, lagde Ravner-flyet på kurs mod Milneland. En ø, men også meget mere end det. En klippe, der var smidt midt i verdens største fjord som en udfordring til havet selv og større end Fyn. Men hvor Fyn bølgede blødt, skød Milnelands klipper sig op som sorte knytnæver 1000 meter høje. Fra toppene væltede gletsjertunger frem, gamle sår i bjergmassivet. Isen styrtede ud over klippesiderne. Stykker på størrelse med højhuse faldt og spredte sig ud i fjorden. Det lignede et spil terninger kastet af en vred gud. Og i det fjerne lå indlandsisen. Et kontinent af frossen tid. Lyserødt i solens første og sidste stråler. Et åndedræt fanget i evighedens greb. Solen kravlede kun akkurat fri af horisonten, før den igen bøjede sig for mørket. En verden, hvor lyset havde mistet sin magt, og natten var endeløs.
De blev pludselig revet ud af den næsten meditative stilhed. Først var det blot et lysglimt i horisonten. Et øjebliks usikkerhed. Så eksploderede nødraketten i et skarpt rødt skær, knap 10 kilometer foran dem. David bandede indvendigt. Han var ikke overrasket, men alligevel irriteret. Det sted, de egentlig havde aftalt, at han skulle sættes af, lå stadig godt 50 kilometer nord for deres nuværende position oppe på gletsjeren, tættere på Mester Svig. Nu ville de komme til at bruge en ekstra dag på at kæmpe sig op igennem terrænet på hundeslæde, i stedet for at starte fra toppen af gletsjeren, som planen ellers havde været. Men det kom ikke bag på ham.